Hej Cloud Chase også. Jeg vil lige smide en video. Jeg har lavet et psykopat build i den her. Og jeg har det her Locutin 99,5% ren VG fra Dolfo Stamp. I øvrigt, så har jeg gjort det, at jeg har smagt på det. Det smager af honning. Rigtig god smag. Og jeg har det her psykopatbillede, som jeg vil trykke af på 165 watt for jer på ren Dolfos VG. Og jeg kan kun sige, at der kan være kurer altså ikke følge med. Der er ikke noget der med, at jeg har fået lidt VG fra Dolfos Stam. Det her, det er Uffe Drengen, der snakker. Det her, det er det vildeste, jeg har prøvet, mens jeg har dampet. Fuldstændig vildt, som det leverer, og ren VG, og en smag af honning og rundt, og nu trykker jeg den af på 165 i Cloud Chaser-gruppen. Du gør jeg så. Den her til Tom Aagaard og Dolfo Stam. Tak for vareprøven, og der kommer en lidt længere anmeldelse, vi damper senere. Er du vanvittig, mand?